lige bønt nogle stykker. Nice. Hvordan har du set mig? Han lå med ryggen til. Jeg er lige bønt en mere. Hvor fanden skyder du dem fra? Er det henne? Bianco og Chris her. Ah, okay. Oh my god. Fuck, de er done. Ja. Damn. Oh, jeg bliver skadet. Oh my god. Hobbies, vi står for inden. Jeg er færdig.